Overskudsgrad. Overskudsgraden viser virksomhedens indtjeningsevne. Overskudsgraden kan beregnes ved hjælp af følgende formel. Resultat af primær drift gange 100 divideret med nettoomsætningen. Men hvis virksomheden har finansielle indtægter, beregnes overskudsgraden på følgende måde. Resultat af primær drift plus finansielle indtægter gange 100 divideret med nettoomsætning. Overskudsgraden viser, hvor god virksomheden er til at tilpasse deres omkostninger til indtægter, så de kan få et fornuftigt overskud. Her er et eksempel på overskudsgrad. Første år har virksomheden en omsætning på 2.000 kroner, og deres resultat af primær drift ligger på 100 kroner. Det vil sige, at deres overskudsgrad ligger på 5%. Andet år sælger virksomheden nogle af deres sælgere, imens de stadig har en nettoomsætning på 2.000 kroner. Det medfører så, at de har mindre omkostninger, så deres resultat af primær drift ender på 160 kroner, det vil sige, at deres overskudsgrad ligger på 7,5%. 3 år. Virksomheden finder ud af, at deres omsætning falder på grund af fyring af sælgere, så deres nettoomsætning bliver kun 1.500 kroner i år 3. Imens de stadig har et resultat af primær drift på 100, det vil sige, at de ender på 6,6%. Hvis overskudsgraden falder, påvirker det afkastningsgraden negativt. Hvis overskudsgraden stiger, påvirker det afkastningsgraden positivt. Vi har også et andet eksempel på overskudsgraden, hvor vi benytter procentpoint for år 1 til år 3. År 1, overskudsgraden ligger på 7,5%, år 2 ligger overskudsgraden på 9,6%, år 3 ligger overskudsgraden på 10,1%. Overskudsgraden har en positiv ændring. Den er steget med 2,6% fra år 1 til 3, hvilket svarer til en stigning på 34,7%. For at beregne den procentvise ændring i overskudsgraden er denne formel. Procentpoint gange 100 divideret med det første indekstal.